Her er vi i en kirke. Vi er kommet til en by efter cirka 7 kilometer. Det er et typisk hus, der man finder hernede i det område. Og her er vi så vejen, jeg skal videre. Det ser ud som om, at det der er Subriri, og nu er jeg altså 800 meter oppe, så jeg skal altså ned her om lidt. Og jeg skal videre af en sti hernedad. Så er det bare ned. Så er vi, eller jeg, i Subriri. Der har vi floden. Og så broen, som Subriri er opkaldt efter. Over floden. Det er videre hovedvejen. Og der sidder flere allerede og køler fødderne af. Og her kommer så endnu en ind.